Ud af billedet 3, 2, 1 nu. Og vi har fundet en skat her. Og der står på skattekort, jeg skal gå den her vej. Stop! Wow! Du er vel en særfodbold. Hvad skal jeg? Du skal regne det der regnespil. Jeg er gammel, jeg kan. Det er bare det. Hvad giver det regnespil? Jeg gider da ikke at regne. Jeg sagde, hvad giver det? Sygt, du tør alligevel ikke. Hvad? Det er en regning. Okay. Jeg regner det ud. Du skal gøre det inden for 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er 38. Det er forkert. Det er forkert. Nu skal du se. Voila! Ej, eller drenge, for helvede. Jeg har fundet en skat. Nu vil jeg bare finde skatten. La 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 la. Stop! Wait a minute. Hvad er der? Igen. Det er fundet her! La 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 la. En skat. Fedt. Wow, hvad er der? Hvad er det her? Du skal løse denne regnestykke på computer og Jeg gider altså ikke. Wow, okay så. Jeg er nødt til at slå dig, hvis ikke du gør det. Så må jeg tørre det bare lidt godt. Au! Okay, jeg gør det, okay. Det er 38. Tillykke. Du kan komme skridt videre. Efter en tur om bag haven. Okay så. 5 minutter senere. Man, nigga. Nu kan du komme lidt. Hej. Du skal gå derover nu, der. Hej. Nå, så går vi hertil. Er I færdige nu? Vi er i gang med at optage. Det er rigtig fedt. Oliver, du ved godt, vi filmer lige nu, ikke? Det ved jeg godt. Det der er lidt Og så går vi. Det skal ikke være for langt. Transportet! Kom så, lad mig. Kom her. Og så går vi. Fed skat. Færdig. Ding, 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 ding. Skal jeg regne et stykke ud til, Herman? Okay, tak. 4 gange 2 med parentes 38.000. Det er 17. Desværre, min unge mand. Du klarede alting. Nu mangler du kun én ting. Ikke at gå, vel? Eller? Nej, det har jeg allerede gjort. Du skal slå. Jeg vandt den her madpakke. Og den skal jeg nyde i aften.